Jeg hedder Else Skovgaard. Jeg arbejder som trafikassistent i Air Greenland, og det har jeg gjort i 5 år. Som trafikassistent så plejer man at tjekke ind både passagerer. Vi plejer også at tage os af de flyforsinkede passagerer, hvor vi prøver at finde overnatning og lave spisebilletter og få transport. Det har været svært at åbne Nuuk Lufthavn på den her måde, at vi skulle jo tilpasse os til et helt nyt tilværelse. Lufthavnen nu er jo meget større end det den var førhen. Der er jo en hel masse regler, der kommer ind i det. Der er en masse sikkerhedsregler, og det er jo svært for både os som trafikassistenter, men også for vores passagerer. Nu hvor vi har en international lufthavn, så kan vi jo åbne op til nogle andre afgange. Altså vi har jo snart den fly fra United, som kommer fra New York, og det er jo den allerførste fly, der kommer ind fra USA for eksempel. Mit håb for Grønlands fremtid, det er, at vi er mere internationale, altså indblander os mere i omverdenen. Når jeg måske engang får børn, også kommer ud i verden, i stedet for at vi bare tager til Danmark for eksempel, men også kan tage til USA eller til andre lande.